Undertøjet fra Undifem er designet til at kunne tilpasse sig forskellige kropstyper. Derudover så har vi også et helt testpanel af kvinder, som tester vores produkter løbende og giver os vigtig feedback. Det gør, at det bliver det helt perfekte produkt for dig. Tankerne bag Undifem er at skabe et undertøjsmærke til kvinder, hvor vi har fokus på komfort og det bløde materiale. Vi har fokus på, at vores produkter skal være ikke bare stilrene, men også behagelige at have på hele dagen og passe til enhver kvindekrop. Af den årsag der har vi valgt, at de fleste af vores produkter er fremstillet i bambusviskose, men det tilbyder da også en enorm åndbarhed. Det er enormt skånsomt mod huden, og så er det ultra blødt, hvilket jo er lækkert sådan i løbet af dagen. Faktisk så har vi udviklet på vores produkter i mere end et år for at få den helt rigtige komfortstandard. Derudover så har det jo også været ekstremt vigtigt for os at skabe et community. Og på den baggrund der har vi brugt mange timer på at udvikle et helt nyt site, som er sat op på en måde, sådan så at du får de bedste fordele. Det betyder blandt andet, at du optjener point, når du handler hos os, men det betyder også, at vi i fremtiden vil komme til at lave fysiske events. Jeg har glædet mig enormt meget til at lancere den her kollektion, og jeg glæder mig så meget til at have dig med på rejsen.